Hej, velkommen til Belinberg. I dag skal jeg vise jer en lille alsidig maskine, der kan løse mange opgaver. Denne maskine er velegnet til dig, der f.eks. er selvbygger, anlægsgartner eller bare har behov for at løse opgaver i haven, på marken, omkring huset eller andre steder, hvor du kommer til kort med en skovl eller en spade. Minigraveren har en gravdybde på hele 204 cm, og skal du læse af i en trailer eller en åben container, så har armen på denne maskine en maks aflæsningshøjde på 148 cm. Minigraveren har en 145 graders svingbar arm, som giver stor manøvredygtighed og gør, at maskinen er velegnet til f.eks. udgravning langs husmur i forbindelse med etablering af omfangstræn eller udgravning af sokkel. Og så er den nem at flytte rundt med, mens du graver. Minigraveren leveres med en 20 cm skovl, men du har også mulighed for at tilkøbe skovle i andre størrelser og typer hos os. Motoren er en kraftfuld 4-takts benzinmotor på 302 kubik med 10 heste, som selvfølgelig overholder alle Euro 5-normer. Vi har valgt at kombinere den 10 hestes motor med en ekstra kraftig hydraulikpumpe for at få mere kraft til gravearmen. På den måde får du en meget kraftfuld maskine, der kan klare mere, end størrelsen lige umiddelbart giver indtryk af. Minigraveren er nem at transportere ved hjælp af sin standard 50 mm kuglekobling, lige til at spænde efter din ATV. I kørekarstand er minigraveren 183 cm bred, og grundet den solide og ekstra kraftige materiale, vejer denne maskine ca. 450 kg. Når minigraveren er opsat og klar til at grave, er maskinen spredt 200 cm, hvilket gør den utrolig stabil og næsten umulig at vælte med. Og så er den selvfølgelig også nem at vedligeholde. Og nem at få fragtet, da den kan skilles ad. Og så har vi naturligvis også et komplet reservedelsprogram til denne maskine.